Halløjsa YouTube, og velkommen til vores kanal. Vi vil prøve at starte med at finde nogle bogsteder, eller vi har fundet nogle bogsteder, som vi godt vil vise jer. Tak skal du have. Nu kan jeg for langt. Det gør jeg også. Vi kan prøve lige her med. Prøv en gang til. Det er lige med at finde de rigtige steder. Så, det prøver jeg. Se. Så er jeg oppe. Ja. Så. Ja, lige sådan der. Og den måde I kommer ned her for det her bogsteder, I kan løbe lige så langt som tunnelen her, den er. I kan bare løbe. Og så er jeg lige pludselig bare meget langt væk. Men så når I skal ned herfra igen, så trykker jeg bare trekant, så kommer jeg ned på jeres køretøj. Yes. Ja. Så, ja. Det var den ene bog. Nu kommer Vi er det tilbage næste. lige om lidt. Her kommer så det næste bog. Hen ved lufthavnen. Det viser jeg lige på kortet, hvor det er henne. Selvfølgelig her. Så det eneste, I gør, det er sådan et hjørne hernede ved lufthavnen. Der kører jeg bare lige ind, og så skal I bare dreje lige, når I kommer ind. I kan også gøre det med en bil, men I kan ikke komme hele vejen ind med bilen. Og så den måde, I kommer ud herfra, hvis det er sådan, at I kører bare ud over kanten. I kan prøve at se her, hvor langt man kan køre ud, så kan I se, her kan man ikke komme længere ud. Så kan vi bare den her vej, så falder man bare. Så falder man bare. Bare lad være med at trykke trekant, hvis I falder, for så holder jeres motorcykel derinde. Se. Og så lander jeg så ind i hangaren der. Så er vi så herinde. Ja. Og nu kommer så det næste bog. Så er vi videre til det tredje bogsted. Det vil Jannik lige vise på kortet her. Nede ved stranden. Lige der hvor vi er, sådan cirka. Så tager vi sådan set, så kører vi bare lige ind i en port. Så er der sådan en port hernede. Lige med det hele. Der kan du bare køre ind igennem. Kommer ind igennem. Vi har også brugt det mange gange, når vi har lavet fangelejre. Og vores venner, de flipper fuldstændig ud. Det er også en rigtig god måde at komme væk fra politiet på. Ja. Men der er en ulempe ved det herinde. På et tidspunkt, hvor vi var herinde og lavede fangelejre, så var det, at vores venner han kunne kaste en stikkevåben ind lige herovre i det her hjørne. Og så sprang han sig alle sammen. Så... Og som I kan se, så kan jeg blive usynlig herinde også lige nu. Ja. Men jeg holder så ved siden af sådan, hvis man bevæger kameraet, så bliver man usynlig, og så kan man lige skimpe noget af det, men ikke sådan vanvittigt meget. Ja. Og Vi viser det fjerde bogsted lige om lidt. Og her nu er vi ved det fjerde bogsted. Det er jo ved det her parkeringshus. Det ligger lige der på kortet. Så nu viser vi, hvordan vi kommer derind. Så der har vi også brugt mange gange mod politiet. Der er bare en ulempe. Det er, at politiet de opdager lige lidt. Så skal du bare køre lidt frem herinde. Bare sådan lige stille frem, og så kan du gå tilbage. Der kan du også bare vælge, hvis du skal ud herfra. Så kan du køre ud over kanten lige her. jeg kan enten vælge at køre ud over kanten, eller så kan du bare vælge at køre lige frem her. Bare fuld gas lige videre. Så kommer du op. Så kommer du op. Sådan her. Yes. Så egentlig var det. Det viser jeg. Det femte bogsted lige om lidt. Så det femte bogsted har vi det her. Så du kan se, så er det her på kortet. Ja. Vi vil bare gå derind. I kan enten vælge at gå derind, lige her, ind i det her vindue, eller I kan køre derind med motorcykler, hvad I nu vil. Så inde i det her sted, så kan I sådan se her, hvis jeg lige prøver at udtage min minigun. Og så står her og skyder rundt, så kan I godt se, så kommer der nogle huller nogle steder. Så er der hul lige her. Så det er væggene her inde i den her, hvad vi kalder butik, vi er inde i. Men du kan ikke sådan rigtig skyde ud igennem. Det eneste sted, du kan skyde ud igennem, det er der, hvor du kommer ind. Altså lige herovre i det der, den der ting herovre. Nu kan jeg godt se, at jeg kan ikke skyde lige her, men jeg kan godt vil skyde. Men det kan jeg med det samme med herovre. Lige der kan jeg skyde ud igennem. Så som sagt, hvis I bare vil ud igen, så skal jeg jo bare gå sådan.
så er jeg ude. Ja. Og det næste kommer her lige lidt. Så er det 6. bogstav, det er lige nede ved det der sådan... Operahus. Ja, det vil vi godt kalde det. Teater, eller hvad man skal kalde det. Ja. Og det, som man skal gøre, det er bare at køre her. Det kører lige så stille ind, så, Og så kommer jeg ind. så falder jeg sådan set bare ned, så der er ikke rigtig noget fedt ved det her sted. Og så kan I så se verden. Udover hvis I kører lige så stille ind, så holder I skjult derinde. Så kommer Men så lige pludselig kommer jeg derop. hop. Nu faldt jeg af, så det var ikke godt. Ja, det var så det. Og kommer det 7. bog lige om lidt. Ja. Så er vi herinde midt i det hele, over ved tatovøren, som ligger oppe i det der... Og ved biografen. Ja. Og det man skal gøre her, det skal I være 2 til at gøre. Og det er så mig, der render ind i butikken. Og så når I skal ind i butikken, så skal I stille jer sådan lige op ad døren, der står de her. Sådan der, ja. Ligesom jeg står nu. Det kan I gøre ved... Men hvis man så også vender sig om på en... Så kan man lige vende sig om sådan. Så Fordi begynder der at så virker det mere. bedre. Og så hvis Janne kan gå ind i den, så lige pludselig flyver han bare afsted. bare tilbage. Så skal jeg lige prøve at gøre det igen her. Fordi det er ret sjovt. Og lige pludselig kan man flyve mega højt op i luften. Ui, Tænk sådan op i luften. Nu flyver jeg op i luften. Og så kommer han så ned igen. Og så når du lander dernede, så mister du ikke noget liv. Og du dør ikke. Bare med at tænde på. I skal bare ikke tage parachuten på. I skal bare styrte lige ned i hele. Ja, det er så blevet lavet om. Så nu dør man. Så. Det er fordi, her for et stykke tid siden, der gjorde mig og Søren noget, der døde vi ikke, når vi faldt ned. Så ja. Det gør man altså nu, kan vi så se. Ja. Men man kan også gøre det med biler. Ja. Det her. Så jeg vil prøve at vise det her, hvad det så sker. Ja. Og ja, vi tager sgu bare lige den her. I kan vælge at gøre det med jeres egen, eller I kan vælge at gøre det med nogen finder på gaden. De kan risikere at springe, og jeg kan også godt dø af det. Så det er sådan lidt... Men det er jo skideskægt at gøre. Jeg har også gjort det mange gange. Ja. Skal vi vise den som bil? Bang! Så flyver han, og så kan du se, at den bliver fuldstændig krøllet. Og hvis I gør det med en tank, så kan I... Så er der ild i den meget hurtigt. Og så hvis I gør det med en tank, så kan I lave kulbøtter med tanken. Det har jeg prøvet et par gange. Så... Skal vi også lige prøve motorcykel? Motorcykel går fuldstændig galt, når man gør det med motorcykel. Ja. Så vælger man bare af. Du er ikke særlig stor sandsynlighed for, at du bliver på bunden, og derfor du bliver skudt tilbage. Ja. Det, så bliver du bare fyret af. Ja. Nå, Så... vi viser jer det næste bok nu. Så er vi kommet til det næste boksted. Det er sådan set oppe i den dyre garage, som mig og Jannik begge to har. Så det eneste, de skal gøre, det er, I kører på sådan en kant her. Der er sådan en kant lige her, hvor jeg kører ind nu. Lige her ved siden af træet. Der. Så hvis I starter derop, så kommer jeg op på sådan den kant deroppe ovenover. Og så kan I sådan glitch op igennem det hele. Jannik kan lige prøve det. Man kan så sige, at det er meget svært at gøre det. Ja, det kan godt være, at vi kommer til at bruge en forsøg på det. Nu må vi se. Ja, vi må se, om det kan du. Prøve første forsøg. Første forsøg, det gik ikke så godt. Nej. Det gjorde mit godt nok heller ikke. Så må vi prøve andet forsøg. Lige med at få det til at du, det er ikke hele tiden, man lige kommer op, men ja. Man skal jo bruge tingene nogle gange for det virker. For eksempel, altså nu faldt jeg jo. Det kan godt være, at det kommer til at tage... Så kom jeg faktisk næsten derop nu. Min motorcykel ligger godt nok deroppe. Kan jeg lige komme bag på hende? Ja. Min ligger deroppe, jeg var tæt på den deroppe. Så. Så kører vi. Skal jeg lige prøve, Henrik? Ja. Så skal jeg så lige slutte det her til. Det ser så ikke ud til, det gider ligge, mand. Nej. Hvorfor gider det så ikke det? Men så prøver jeg at gå af igen. Jeg kan så sige, at det her det er et af de svære bok. Ja. Fordi, ja, det er bare rigtig svært. Hvorfor kan jeg ikke komme på den? Nå, nej. Så sætter du bare væk. Så prøver vi det. Men nu prøver vi lige. At Søren han kører min i stedet for. Så man kan
så kom de jo derop. Så var det så meningen, vi skulle falde af heroppe. Så skal man så, ja, falde af, når man er kommet herop. Hvis du lige bliver siddende, Janik, så kan jeg lige slå dig. Så slår jeg dig bare lige bat. Eller sådan noget. Du vil trække mig. Så det er nok. Vi prøver lige. Det er ikke bat på hånden. Nej, det er okay, det kan jeg åbne. Nu prøver vi lige at sætte om her. Så selvfølgelig ja. Så skal I se, hvad der sker nu. Stop. Så kommer man herop. Og det var så det svære bok, dem her. De er rigtig svære bok, kan jeg sige. Så ja, det var det. Og nu kommer det næste bok. Hej igen, og det her det er så det sidste boksted, vi sådan lige kan, hvor man kan sådan komme ind igennem. Det sidste vil vise jer. Og det er også rimelig svært, så vi kommer nok til at bruge et forsøg på det. Så skal jeg også lige se på kortet her. Det er hen ved Martins hus. Så ja, Og det I skal gøre her, det er, at når jeg kan lige komme ind og låne på den, så holder jeg her med jeres motorcykel. I kan kun bruge motorcykel der. Så kører I alt, hvad I kan her. Stejler lige over her. Lander op på hans dag. Og det er vigtigt, at I lander op på hans dag, og ikke kører videre. Så skal vi lige, så er der sådan en gang her, man kører ned, og det var ikke der. Nu er det ude på den her terrasse her, og man skal virkelig passe på, at man gør det her. Så det er virkelig bedst, at man kører sådan, og så prøver at se, om man kan lande på den her parasol her. Ja, og så bakker du bare ned. Bakker eller kører frem, og det bestemmer man selv. Og så er der så den her, så kommer man bare herover. Her er bokken. Så kører du herind, lige så stille og roligt. Og så er du sådan set herinde. Så er det i Martins hus. Og det der så er ved det er, at du kan også køre herind, lige så stille og roligt. Fordi hvis du gør det hurtigt, så falder du ned. Hvis du kører på det der er det, ja, der, så falder du ned. Så spawner du et eller andet sted. Lidt forskelligt, hvor man spawner den faktisk. Og det var så det, jeg ville vise jer. Håber, at I synes godt om det, og husk at slå et like, hvis I synes godt om det. Så vil der komme nogle flere videoer senere. Ja. Farvel. Hej YouTube.